Interesserer man sig for renæssancens fantastiske kunst, arkitektur og videnskab, er Firenze byen, man skal besøge. Firenze kan man kalde for renæssancens hjerte, som i tiden fra 1330 til 1500-tallet har haft mange store malere, filosofer, arkitekter, naturvidenskabsmænd, ja faktisk alle, der var nytænkende og opfindende. Der var en helt bestemt stil, man forsøgte at ramme. Blandt andet var det vigtigt at udtrykke renlighed, skønhed, ro og symmetri. Et af de meget anvendte virkemidler, som netop hjalp til at skabe symmetri og harmoni, er det gyldne snit, som du i denne guide vil få et indblik i, hvad er rent matematisk, hvordan det er anvendt i billeder og arkitektur, og hvem der blandt andet har brugt det.